Vi kan dele hjernen op i 2 dele, den logiske hjerne og krisehjernen. I vores arbejde er det krisehjernen, som er den vigtigste aktør. Krisehjernen er ens for mennesker og dyr, og dens vigtigste funktion er overlevelse. Den lærer udelukkende fra oplevelser. Krisehjernen opbygger en forudsigelighed mellem, at hvis den ene hændelse sker, er der stor chance for, at den anden hændelse også sker. Og det er det, den reagerer ud fra. Forudsigelighed bruges for, at vi hurtigt kan undgå farlige ting, eller for at vi hurtigt kan beslutte, at situationen er ufarlig og reagere derefter. Den logiske hjerne er det, der skelner mest mellem os og dyrene. Den kan sprog, problemløsning og struktur, som kigger længere frem i tiden end de overlevelsesinstinkter, som krisehjernen styrer. Den logiske hjerne kan således vælge ikke at handle her og nu, hvis det er gavnligt for os på længere sigt. Den logiske hjerne lærer nemt ved at modtage informationer i mange former, og ikke kun i form af oplevelser. Det betyder, at den også kan lære fra information, selvom den modstrider en tidligere oplevelse. Hvis det kommer til en mulig risikosituation, eller hvis der er tvivl om noget kunne være farligt, forkert eller forbudt, vil krisehjernen reagere. Hvis krisehjernen er aktiveret, er en af dens vigtigste funktioner at overdøve logiske hjerne og bare reagere. De 2 hjerner taler vidt forskellige sprog. Den logiske er omhyggelig i sin læring og lærer ved at modtage information og stille den op imod det, der hidtil er lært, og hvad formålet er på sigt. Den lærer blandt andet gennem at tale, læse, diskutere og reflektere. Krisehjernen derimod lærer kun via oplevelser, og den lærer hurtigt, når noget er farligt eller ubehageligt. Og når der engang er lavet en læring, som er baseret på oplevet ubehag, er det meget svært at få den til at omstille sig. Ny læring kan opnås ved reelle oplevelser, eller via forestillinger, som danner en oplevelse i hjernen, som hjernen kan reagere på, og som dermed kan overskrive de gamle oplevelser. Selv når den logiske hjerne nemt kan se, hvordan tingene hænger sammen, og hvor ulogiske mange af vores tanker eller følelsesmæssige reaktioner kan være, kan krisehjernen ikke se det. Det vil sige, at krisehjernen ikke godtager logiske hjernens fremstilling, medmindre det er oplevet flere gange, uden at det slemme, som før er sket, ikke sker igen. Og det kan sagtens opleves gennem forestillinger. Opmuntring og gode råd appellerer til logiske hjerne, men da dette ikke er et logisk problem at være bekymret, så har det ingen effekt på bekymringen, som er et krisehjerneproblem. Den logiske hjerne burde bruges til at tage beslutningen om, hvad vi ønsker at gøre, hvor vi burde reagere og hvor vi burde lade være. Men krisehjernen overdøver den. Derfor, selvom vi er bevidste om og prøver at lade logiske hjerne tage beslutningen og lave planen, efterlader det stadigvæk et stort arbejde at overbevise krisehjernen. For at logiske hjerne kan overbevise krisehjernen, skal krisehjernen sættes i de situationer og oplevelser, som logiske hjerne har besluttet og planlagt. Så krisehjernen via de nye oplevelser lærer, hvordan vi ønsker at reagere. Eftersom smutveje ikke findes, sidder vi fast i søgningen efter dem og håbet om, at de findes alligevel. Hvis vi bare finder den rette psykolog, det rette arbejde, den rette partner.